Tag kasketterne lidt. Og læg hænderne på den og velsigne. Så vil vi nu. Hej. Fik du læst bogen? Hvad? Fik du læst bogen? Ja, det var fint. Nej. Nej, nu har jeg fået lov. Jeg kan ikke finde noget at binde den. Det er bare rundt til over floden. Det er fint. Over floden? Over floden, så hen med dig. Jeg tror, det er under floden. Nej. Under jorden. Det er fint. Hvad er barnets navn? Nico Dine Karø. Nej, Iben. Han skal hedde Oscar. Hvad? Han skal hedde Oscar. Nej. Han skal hedde Nico. Hvad? Undskyld. Jeg er da for at vide, at han skulle hedde Oscar. Det skal han ikke. Han skal hedde Nico. Men Karø sagde bare, at han hedder Oscar. Han ikke mere nu, vel? Jamen, det kom bare lidt som en chok for mig. Fordi vi troede alle sammen, at han skulle hedde Oscar. Nej, det skal han ikke. Han skal hedde Nico. Det er lige meget nu, fordi han skal hedde Nico nu, ikke også? Hvad er barnets navn? Barnets Oscar. navn er Nico Dine Karø. Altså, vi bliver gladere for Oscar. Ja. Ved du hvad? Jeg har hørt den der lille historie om Oscar. Jamen, Susan. Jeg kalder den ikke for Oscar mere. Nu hedder den bare Tissemand. Frank. Er det ikke rigtigt, Mia? Vi kalder den da ikke Oscar. Og Frank. Jeg tror, vi skal tage en Ja. beslutning. Ja. Hvad er barnets navn? Barnets navn er Nico Dine Karø. Oscar. Nico Dine Karø. Nico, din Karø. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige,